Jeg elsker, når det regner. Jeg føler, at man bliver tvunget helt ned i gear. Tvunget til at tage en pause. Gaderne er tomme, og lyset er roligere. Lyden er anderledes. Duften er anderledes, og der er plads til fordybelse. Det er som om verden bare går langsommere. Ligesom samtaler i en bil. De er anderledes end andre samtaler, og så når man kommer frem, så har man været på en rejse sammen. Og relationen er anderledes. Det er på en eller anden måde uforstyrret i en bil. Øjnene er rettet mod vejen, og samtalen flyder. Du skal ikke andet end at sidde lige der, indtil I er fremme ved jeres destination. Jeg har ofte taget på tur med min far. Kørt langt væk. Han gav mig engang et lift til Aalborg, præsenteret som om det var et lift, han gav mig til en privatfest i nærheden. Eller ved andre lejligheder kørt 3 timer for at gå en tur på en halv time ved en strand, der ligner stranden, der ligger tættere på. For det handler ikke om destinationen, men om turen derhen. Og så selskabet. Det tror jeg nogle gange, vi glemmer i livet. Hver morgen så står jeg op og tjekker min telefon. Jeg elsker min telefon. Men jeg hader den også. Midt imellem alt det, der inspirerer mig, gør mig klogere, får mig til at grine, der gemmer sig også det, der får mig til at græde. Får mig til at føle mig utilstrækkelig. Får mig til at føle mig aldrig god nok. Det sted, der får mig til at føle mig mindre alene, er også det sted, hvor jeg føler mig uendeligt ensom. Man kan nemt komme til at sammenligne sig selv. Føle et evigt pres. Der er altid nogen, der er bedre end dig, smukkere end dig, mere trænet end dig, mere produktiv og rigere. Og jeg føler aldrig, at jeg er god nok. Jeg stresser over at skulle arbejde mere, træne mere, planlægge bedre, og midt i alt det, så glemmer jeg at være nærværende. Det sker ikke i en bil. For når jeg tager telefonen frem for at være andet end DJ, så bliver jeg køresyg. I 2019 der gik jeg på en HD til et på CBS. Et halvt år inde i uddannelsen, der læste jeg kunsten at være fucking ligeglad. Forfatteren han fortalte om en talentfuld ung guitarist, der blev sparket ud af sit band. Han blev sparket ud lige inden at de skulle til at indspille deres første album. Og da han sad på bussen fra New York på vej tilbage til Los Angeles, der tænkte guitaristen meget over, hvad der var sket. Pladekontrakter hang ikke lige frem på træerne. Især ikke for nyopstartede heavy metal bands. Da bussen nåede frem til Los Angeles, der var guitaristen færdig med at have ondt af sig selv. Og han svor, at han ville starte et nyt band. Et nyt band, der skulle være mere succesfuld end hans gamle band. Og de ville fortryde deres beslutning for al evighed. Han ville blive så berømt, at de ville tilbringe årtier med at se ham på tv, høre ham i radioen og se plakater af ham i gaderne. De ville stå og vende bøffer et eller andet sted og slæbe deres udstyr til en varebil, efter de havde spillet småkoncerter. De ville være fede og alkoholiserede og have grimme koner, mens de kunne se ham spille store stadionkoncerter live på tv. Og han ville bade i tårerne fra dem, der forrådte ham. Og hver eneste tåre, den ville han bare væk med en ny, frisk pengeseddel. Guitaristen han knoklede. Hans sydende vrede var benzin på en bål af ambitioner. Hævn blev hans inspiration. Og efter nogle år, der underskrev hans nye band deres første pladekontrakt. Og et år senere fik de succes med deres første album. Guitaristens navn var Dave Mustaine. Og det nye band, han grundlagde, var Megadeth. Megadeth solgte over 25 millioner album. Og gennemførte mange verdensturnéer. I dag der anses Mustaine som værende en af de dygtigste og mest indflydelsesrige musikere nogensinde inden for heavy metal. Uheldigvis var det band, han blev smidt ud af, Metallica.
Metallica har solgt over 180 millioner albums på verdensplan. Metallica anses af mange for at være et af historiens største rockbands. Og på grund af det indrømmede Mustaine med tårer i øjnene i et sjældent interview i 2003, at han stadig følte sig som en fiasko. På trods af alt, hvad han havde opnået, så han stadig sig selv som ham, der blev sparket ud af Metallica. Forfatteren skriver videre: Vi er aber. Vi tror, vi er avanceret med vores mikrobølgeovne og designersko. Men vi er bare en flok fint pyntede aber. Og fordi vi er aber, så måler vi instinktivt os selv over for andre og konkurrerer om status. Spørgsmålet er ikke, om vi måler os selv over for andre. Spørgsmålet er snarere, hvilken målestok vi måler os selv efter. Hvad end han selv var klar over det eller ej, så målte Dave Mustaine sig selv ud fra, om han var mere succesfuld og populær end Metallica. Forfatteren kommer også med et andet eksempel. En fyr, der blev smidt ud af The Beatles. Og selvom historierne minder om hinanden, så fik han ikke succes. Han blev aldrig verdensstjerne eller millionær. Alligevel så fik han på mange måder et bedre liv end Mustaine. Og i et interview i 1994, der sagde han: Jeg er lykkeligere, end jeg ville have været med The Beatles. Han fortalte, hvordan fyringen fra The Beatles i sidste ende havde ført ham til at have mødt sin kone. Deres ægteskab gjorde, at han fik børn. Han fik andre værdier. Han målte sit liv anderledes. Berømmelse og anerkendelse havde selvfølgelig været rart, men han besluttede sig for, at det han havde, var vigtigere. En stor og kærlig familie. Et stabilt ægteskab. Et enkelt liv. Han spillede endda stadig trommer og turnerede rundt i Europa. Så hvad havde han egentlig mistet? Blot en masse opmærksomhed og beundring. Men han havde fået noget andet, som betød meget mere for ham. De her historier, de antyder, at nogle værdier og målestok er bedre end andre. Der i 2019, da jeg gik på min HD, der gik det op for mig, at jeg havde nogle fucked up målestok for succes på nogle punkter i mit liv. Og jeg svor, at jeg aldrig ville have dårlige målestokke igen. Men når jeg åbner min telefon, så føler jeg, at verden har travlt. Og det larmer. Til en grad, hvor det bliver svært at høre, hvad jeg lovede mig selv.